tage rigtig godt imod Sundal. Sundal, hold da op. Var det hårdt? Yes. Yes. Ved du hvad, skal du lige her? Oh, yes. Ja, lige hurtigt der, ikke? Sundal, du er tydeligvis fans her i salen. Ja. Hvordan er det at stå foran hele Danmark, bare dig, og danse til lidt forskellig musik? Det er for sindssygt. Ja. For sindssygt. Punktum. Jamen, det kan jeg da godt forstå. Tror du, du er imponeret af de fire dommere dernede? Det håber jeg. Skal vi køre efter? Jo, lad os gøre det. Du starter, Cecilie. Ja, det gør jeg. Hej, Sundal. Hej. Prøv at høre, så lækkert overraskende musikvalg i starten. Faktisk hele vejen igennem, vil jeg sige. Jeg var så på toppen over dit musikvalg. Og din musikalitet, den er for vild. Altså, tusind tak for det. Jeg kunne godt tænke mig, at du brugte hele scenen noget mere. Men det er også det eneste kritikpunkt, jeg egentlig har. Jeg er total fan. Tak. Peter, prøv at høre, jeg synes, det passede så dejligt med det der musik. Jeg ved ikke, hvad det var for noget, men jeg kunne lide det hele. Og så synes jeg både, at det var sådan stort i udtrykket, og så synes jeg også, at det var sådan lidt småt i betrækket. Altså på en måde, jeg ved ikke... Jamen, det var lyrisk. Ja, du havde en masse sådan lyrisk og blødt. Ja, jeg kunne ikke tage øjnene fra dig i hvert fald, så det må have været en vidunderlig ting. Og jeg synes... Det var rigtig dejligt. Det må jeg tak. Tak, Peter. Jeg er fuldstændig enig. Dejlig fortolkning og dejlig musikforståelse. Og det er så vigtigt, at man ligesom som danser også kender sin musik. At man kender alle lydene og alle underdelingerne. Mm. Så man ligesom kan understrege det, man gerne vil vise, og den historie, man gerne vil fortælle. Og det gjorde du bare i dag. Altså virkelig. Så tak. Du får sidste ord, Jarl. Jeg vil også sige... Når man kigger efter talent, så er der to ting. Altså, man skal selvfølgelig have en god idé. Det har du. Helt første act, din blanding af Electric Boogie med klassisk, super originalt. Anden idé med lidt oriental street med det, også en rigtig god idé. Man kan have et mål. Du har et ret stort mål. Så skal man også have kroppen og fysikken til at udøve målet. Du mangler lidt, fordi det er meget, meget hård bare, du sætter for dig selv, vil jeg sige. Fordi der er mange bevægelser, som skal være knivskarpe for, at det sidder. Men all in all, så er du virkelig et originalt talent, vil jeg sige. Men jeg synes faktisk, det virker lidt.
Det skal være kort, Nabo. Ja, når jeg tænkte tilbage på sidst, vi så dig, der synes jeg faktisk også, du var lidt skarpere i dine bevægelser. Jeg tænker måske, der var noget nervøsitet blandet ind, eller hvordan? Jeg er syg. Nå, okay. Okay. Alright, jamen ligesom alle er bare syge i øjeblikket. Okay, men jeg tænkte, at det måske... Ja, fedt. Cool. Super, tak for det, alle fire. God pæring! Ja. Jamen, det er dejligt, du ser med, men bliv endelig hængende, fordi der er meget mere fra Danmark har talent på vej. Hit the road.